vi vil argumentere for, hvorfor Krim skal høre under Rusland, og hvorfor FN ikke skal gå ind og have indflydelse på Krim. Ja, og vores første grundlag, det er, at Krim blev en del af Ukraine i 1954 og hørte oprindeligt under Rusland. Og siden Sovjetunionens opløsning har etniske russer forsøgt at kæmpe for at blive genforenet med russerne. Og anden grundlag, det er mere end halvdelen af Krims borgere etniske russere, og halvdelen er også hjemsted fra den russiske ortodoks kirke, samt hjem fra Ruslands sorthavnsflåde. Og borgerne fra Krim burde have selvbestemmelse. Vi fandt noget ind på Factualink, hvor de citerer. For nogle krimborgere, der var det et marit, der blev gjort til virkelighed. Og for andre, der var det en længevendt fremtid. Citatet fortæller meget om, hvordan borgerne reagerede, og hvordan de så på det, der skete, da det blev invaderet af Rusland. De russiske politikere har flere gange under et krimbesøg opmuntret halvdelen af gruppens separatister ved at understrege, at de anser halvøen for at have et naturligt tilhørsforhold til Rusland. På den måde har de prøvet at manipulere med befolkningen. FN skal ikke gå ind i krisen, da 97% gerne vil høre ind under Rusland. Og derfor mener vi, at de selv kan klare denne krise.